Mit navn er Lønge Jacobsen, og du lytter lige nu til Rød Aalborg. I går gik vi ind i et nyt år, og vi stod og så tilbage på det år, som gik. Vi så frem, og vi så tilbage. Vi så frem med fortrøstning og forventning, og vi så tilbage. Blev det forgangne år, som vi havde håbet, det blev. Som OB-supporter og fan og tilhænger, så ser vi tilbage på et år, som ændrede vores klub for altid. Vi rykkede ned, vi fik nye medejere, og vi gik ind i den æra, som mange kalder den moderne fodbold. For et år siden stod vi med en knækket tillid til klubbens ledelse. For et år siden vidste vi ikke, hvem der ville føre vores klub videre. Om det var lokale, om det var Red Bull, om det var amerikanere, kinesere eller noget helt femte. For et år siden troede nedrykningen. For et år siden lurede en økonomisk ruin på bagsiden af det hele. Og for et år siden, der føltes det som om, vi skulle vælge mellem fortidens foreningsfodbold eller fremtidens multinationale ejerskabsform for fodbold. Kære OB'er, 2023 var et historisk år for OB, og det var et rigtig langt år. Mest tydeligt for året, for mig i det mindste, er smerten. En ting er endnu et nederlag i pokalfinalen. Noget andet er nedrykningen. Jeg kommer aldrig nogensinde til at glemme den der dumpe lyd af Sebastian Jørgensens straffe, som ramte overliggeren. Nogle gange så runger det faktisk stadigvæk i mit hoved. Det der millisekund, der gik fra, at bolden den smældede på metallet, til jublen, der eksploderede overalt omkring mig, hvor jeg stod på Vesterbyen. Ekstasen, lettelsen, selvfølgelig kunne OB ikke rykke ned. De fik os ikke i 11. De får os ikke i år. Gud, eller hvem end der er derude, kan ikke lade OB rykke ned. Det var det, vi troede. I 17 sekunder. Vi jublede i de 17 sekunder, og så kom den der klamme lyd af vantro. Vi rykkede ned, og som så mange gange i OB's nyere historie, så var vi så tæt på at nå vores mål. Så tæt på, at vi faktisk selv igen kunne afgøre det. Og så smed vi igen det hele på et enkelt mål. Et eneste mål havde gjort hele forskellen. Det ene mål manglede i de sidste 4 kampe. Havde vi scoret 1 mod Silkeborg, var vi ikke rykket ned. Havde vi scoret 1 oppe i Lyngby, var vi ikke rykket ned. Havde vi scoret et enkelt ned i Odense, var vi ikke rykket ned. Sådan har det været, da vi var ved at nå top 6 for et par år siden. Der manglede vi også et enkelt mål. Da vi for kun 1,5 år siden var ved at kvalificere os til Europa, der manglede vi også kun et enkelt mål. Men for et år siden, da vi så frem, der så alt usikkert og uvist ud. Sådan var det at gå fra 2022 til 2023 som OB-tilhænger. Sådan ser verden ikke længere ud. Få dage før vi rykkede ned, der rykkede klubbens nye medejere ind ad døren på Hornevej. Passet var tysk, nogle gange engelsk. Arbejdssproget er engelsk, og al den frygt, som vi kunne mønstre og havde over for fremmede ejere, ja, den synes jeg egentlig er blevet gjort lidt til skamme. Ole, Julian og James er ikke nogen onde monstre, der ødelægger vores klub. Tværtimod så har de bragt den ro
som klubben har brug for. Der er ro, mens vi venter og ser, hvor de fører os hen. Der er ro, fordi vi har tillid til, at de fører os sikkert videre. Og lige nu, der kan vi se, at de har ledt os ud på en vej, som peger tilbage i Superligaen, hvor vi hører til. Det peger tilbage på en Superliga, der hvis vi rykker op, bliver den stærkeste, der formentlig nogensinde har været. Og hvor AB, så fremt vi kommer op, formentlig vil være et af de svageste hold i rækken. Det er rimelig uvant, ligesom det er uvant at være i første division. Men det er her, vi er. Og det, som fylder allermest for mig her ved indgangen til et nyt år, det er, selvom at der er ro, og vi har tillid til dem ved rorpinden, så mangler vi stadig at høre den grundlæggende strategi. Den fortælling og den plan, vi skal tro på, både sportsligt og kommercielt. Så selvom klubben er ved at hele efter de nok værste år ledelsesmæssigt nogensinde, så er der stadig nogle meget store og meget svære spørgsmål, som der skal svares på fra OB. For et år siden, der fortalte jeg, hvordan OB gennem sine 138 år rækker længere tilbage end de 4 generationer af min familie, som alle har haft OB som omdrejningspunkt. Og her, hvor jeg sidder nu og taler fra, det er et hus mellem Midtbyen, Vestbyen og Hasris. Her har jeg og de 4 generationer af min familie tilbragt vores hverdag gennem de sidste 60 år. Huset i sig selv her, det er noget ældre, men det er stadigvæk ikke lige så gammelt som OB. Hvad der dog er pudsigt er, at hvis vi skruede tiden tilbage til huset blev bygget i slutningen af 1800-tallet, så var der en mand, der lejede sig ind i netop de stuer, hvor jeg sidder i nu. Han hed Vincents Riber Strøm, og han grundlagde OB. Ja, Aalborg er lille, og det ved vi godt. Og ligesom det første OB, det Strøm grundlag, det var til for OB's borgere, Aalborgs borgere selvfølgelig, så er OB stadigvæk til for netop os. Til for Aalborg og til for Nordjylland. OB er til for, at vores børn har en forening at komme i, og nogle stjerner at se op til. OB er til for dig, der er ude at skovle sne for din svigermor, for dig, der kæmper dig op af Hadsundvej på vej til universitetet i blæsevejr og regnvejr, for dig, der står opfører dig lys i naboens vinduer, for dig, der igen smører en madpakke til ungerne, til dig selv, eller køber ind til din far på plejehjemmet. Og for dem, som er så uheldige at have bosat sig derovre på øen, så er OB til for, at deres ulidelige FCK-chef ikke kan møde op hver mandag morgen med et københavnersmil og en lidt for kæk bemærkning. OB er til for at lysne alle de grå og stride timer, som vi i Aalborg og Nordjylland har i løbet af en uge. Så når 11 spillere i røde og hvide striber løber på banen ude i Vestbyen, så er det for at slette mindet om alle de her grå timer og grå gøremål, og give os noget, vi kan ranke ryggen af. Og hvis det at COB, det bliver endnu en grå time, så synes jeg, at holdet og klubben svigter det, de er til for. Det vi forventer fra OB er at få glæde og stolthed, og hvis ikke det er det, de kan levere, så skal det i det mindste se ud, som om det betyder lige så meget for dem på banen, som for os på tribunen. OB skal give os, der bor i Aalborg og Nordjylland og kommer herfra, stolthed og glæde. Det må være de spillemæssige ledestjerner, glæden, at vi bliver underholdt, og stoltheden, at man kæmper røven ud af bukserne, og at det, man laver, sker med en intensitet, som vi kan mærke uden for kridtstregerne. For så kan vi faktisk godt acceptere nederlag, og at det ikke er helt så underholdende, som vi gerne vil have, det er. Det er det professionelle holds opgave. Uanset om spillerne på holdet er født og opvokset i et postnummer, der starter med 9000, eller om de er fra et fremmed land. Alle skal de vise os det, som nogle af de allerførste OB'er også viste, og som en af dem
Johannes Vindeberg, endda skrev om at være OB'er. Vi blev svejset sammen til et hold, til kammerater, til gode OB'er, der holdt af deres klub og ikke mindst elskede deres by, Aalborg, der lånte klubben sit gode navn. Det er det, vi gerne vil se. Men en ting er det sportslige og udtrykket på banen, som vi altså stadigvæk mangler en endelig retning på. Noget andet er det kommercielle og retningen for OB som klub og institution. Lige nu har OB ingen direktør, og selvom Jesper Dalum har passet godt på OB det sidste halve år, så står vi meget svagt. Ingen direktør, ingen salgschef, ingen sælger og pt. Ingen fortælling at sælge. Jeg håber, at den fortælling, vi snart kommer til at høre, kunne lyde nogenlunde således. OB er Nordjyllands største brand. Det, som resten af Danmark taler allermest om, når de taler om Nordjylland. Vil du være kendt i Danmark og betyde noget i Nordjylland, så skal du være med i OB. Og selvom vi lige nu er i første division, så ved alle, at det ikke er her, vi hører til. I over 100 år har vi udklækket landsholdsspillere, vundet mesterskaber, pokaltitler og leveret ledere til toppen af dansk fodbold. Den ydmygelse, som en nedrykning er, den har gjort os afsindigt rasende. Så nu smøger vi ærmerne op og planlægger et nyt attentat på toppen af dansk fodbold. Vi har fået nogle fantastiske fodboldnørder ind, som er ved at lægge en plan for, hvordan vi på banen, mål for mål og tackling for tackling, kommer tilbage til dansk fodbolds top 6 minimum. Vi har en visionær bestyrelse, der er ved at sætte Danmarks fedeste stadionprojekt i søen. For med den plan, vi har, med de tilskuere, vi har, så har vi brug for et større stadion. Allerede i 60'erne kunne vi have 20.000 mennesker til fodbold i Aalborg. Aalborg er en fodboldby, og selvfølgelig skal vi have 20.000 på stadion igen. Vi vil skabe bedre oplevelser for fodboldfans end nogen andre i Danmark, både på og uden for banen, og det kræver nye rammer. Og vi ved om nogen at komme tilbage til toppen af dansk fodbold, det er ikke noget, man gør ved et fingerknips. Vi ved, det kræver hårdt arbejde og en insisterende indsats, og viljen til at tænke lidt større og vise, hvad man vil. Det gør man ikke kun ved at investere i holdet på banen, men også i at investere i dem, som sidder i administrationsbygningen, dem, som skal sælge og skabe fortællingen og grundlaget for, at hele organisationen den kan lykkes. Så når en ny direktør i løbet af de næste 3 måneder sætter sig i stolen, så forventer jeg, at vedkommende træffer nogle valg, som markerer den fortælling OB er, de værdier vi har, og den identitet vi har, så det vi skal sælge, og at vores fortælling ikke er ren luft, men noget vi viser. Eksempelvis kunne man lave det tilvalg, at OB vil være Danmarks bedste børne- og ungdomsklub, at man investerer muskler i at have 4. og 5. hold på hver årgang, at man med stolthed fortæller om trænere, der starter årets 4. hold i U9 med 15 spillere og slutter med 18. Også at fortællingen kommer fra det professionelle afdeling og ikke kun fra moderklubben. Og at man tør lave fravalg, der viser, hvad man vil. Fravalg er de sværeste, men det er dem, der i allerstørste grad viser, hvem man er. Jeg tør ikke forvente det, men jeg håber, at OB vil være den første danske klub til at sige farvel til betting. At man tør sige, at vi i Aalborg og Nordjylland vil noget andet. Vi kan, hvis vi vil. En af de ting, som i det forgangne år bedst viste, hvem vi er, det er klubbens tilhængere, fans og supportere. Særligt jer på Vesttribunen. I er mere end en 12. mand. Lige nu, der er I faktisk klubbens største aktiv. Tak for jeres indsats i det forgangne år. Jeg er sikker på, at I også næste år, i 2024, vil holde den rødhvide stræbede fane højt, sammen med et blus eller 2. Jer, der ligger så mange timer i tifoer, sange og kultur. I er en fortrop for os alle sammen,
Og at være fortrop, det er en enormt svær balancegang. I skal insistere på at bryde væggene ned. Det er jer, der skal risikere at gå for langt. Samtidig så er det jer, vi alle sammen kigger på. Derfor er, hvordan I er på tribunen, afgørende. Hvad I siger og hvad I gør, er afgørende. Og det er faktisk ikke kun os omkring jer på tribunen, der kigger på jer. Når andre klubber, de kigger på OB, så kigger de på jer. Når vi ser tilbage på året, der gik, så var 2023 året, hvor alt gik galt. Vi rykkede ned. Vi mistede bestyrelsesformanden, direktøren, trænerne, legender, vigtige dele i administrationen, og på så mange måder som overhovedet muligt, der ramte vi bunden. Vores status som en top 6-klub i Danmark forsvandt. Landets naturlige nummer 5 med springkraft til et mesterskab en gang imellem er væk. Heldigvis er 2024 året, hvor vi har muligheden for at se fremad og opad. Vi kan lægge fundamentet til fremtidens OB, lave en opdateret fortælling om, hvem vi er, og lade den vokse sig så stærk, at den frygt, som sidder i alle de andre danske klubber, den kommer til at ramme dem hårdt. For de ved, de andre klubber, ligesom vi ved, at OB altid kommer styrket ud af kriser. Så lad os i fællesskab komme tilbage på nordjysk manér, med hårdt arbejde, underspillet humor, og med en sammenbidt attitude. Og så lige pludselig, så er vi ikke længere tilbage, så er vi foran. Der er lang vej. Det er nye mål. Det er større mål. Og lad os gå efter dem sammen. Godt nytår og fortsat OB. Du har lyttet til Rød Aalborg, en podcast om OB, udgivet af OB Supportklub i samarbejde med Arbejdernes Landsbank. Din vært var Lasse Yde Hegnet.